Hej alle sammen, og velkommen til den her YouTube-video! Sådan sidder jeg altid med. Som I kan se, Anne hun har satme fået et, hvad hedder sådan noget på? Et bind for øjnene på hovedet. Det er ikke det, vi plejer at bruge det til. Men i hvert fald, det skal vi bruge i den her video, fordi vi skal nemlig lave en kæmpe taste test. Som I kan se her, så står der sindssygt mange forskellige ting. Der står faktisk 5 forskellige kategorier, og så er der 4 ting inden for hver kategori. Ja, det er for eksempel chips, sodavand, morgenmadsprodukter, smørelse. Der er lidt af varen. Og det der her video, den kommer til at gå ud på, det er, at vi skal se, hvem af os to, der kan smage bedst. Fordi vi mener jo begge to, at vi godt kan kende forskel på alle de her forskellige ting. Jeg ved for eksempel, jeg er 100 på, hvordan sådan her Pepsi Max, den smager. Ej, det ved jeg også. Det bliver måske mere svært henad, altså cola og Pepsi. Ja, og jeg tænker også, det er meget nemt at smage forskel på Choco Pops og Frosties. Men grunden til, at vi faktisk har lavet den her video, det er fordi, at vi begge to er stensikre på, at vi godt kan smage forskel på alt, hvad der ligger her på bordet. Men når man får bind for øjnene, så snyder det, så ens sanser og så videre, det driller sgu lidt med en. Så mund ikke, vi bliver taget med buksen ned og faktisk slet ikke ved en fucking skid. I hvert fald, vi skal se, hvem af os to, der er bedst at smage, og taberen skal selvfølgelig... Hvad skal taberen egentlig? Vi er blevet enige om, hvad taberen skal, og taberen skal lægge en 15 sekunders lang video ud på Instagram, hvor man står og synger med en børste i hånden og danser, og virkelig føler den. Ja, og det er lidt sjovt, fordi folk på Instagram, de kommer jo bare til at tænke, what the fuck, indtil den her video kommer ud, så forstår jeg hvorfor. Klasse, men jeg tænker egentlig bare, at vi skal gå i gang, og Anne, du er den første forsøgsperson. Du må faktisk gerne vælge, hvad synes du, vi skal starte med? Jeg synes, vi skal starte hårdt ud med sodavand. Ja, det kan vi godt. Så starter vi med sodavand. Yes, og vi starter selvfølgelig ud med sodavand. Og nogen er du stensikker på, at du kan? Ja, Pepsi Max, den ved jeg, jeg kan. I hver runde, der har man mulighed for at få 4 point, fordi der er 4 forskellige ting. Så hvis Anne hun gætter for eksempel kun Pepsi Max, den rigtige Pepsi Max, så får hun 1 point. Men gætter hun for eksempel alle rigtige, så får hun 4 point. Så på med bindet, Anne, og så lad os komme i gang. Okay, er du klar? Ja. Jeg tænker, at vi starter med den her. Kom. Du siger til, når du Det er Dr. Pepper. Dr. Pepper? Det var forkert. Er du klar til næste? Var det forkert? Jeg siger ikke noget. Ej, var det Coca-Cola? Ej! Er klar til næste? Klar til næste? Okay. Prøv lige igen. Det er Pepsi Max. Er det den bud? Jeg ved det ikke, men... Ja, det er Pepsi Max. Okay. Så... Det er meget svært. Det. Ja. Okay, er klar? Den næste kommer nu. Det er Dr. Pepper. Er det Dr. Pepper? Ja. Okay. Og den smager kissebær, det er virkelig lækkert. Det bedste ved den her challenge, det er også, at jeg er på kostplan lige nu, så jeg må ikke spise alt der. Så det er en lille cheat day. Klar til den sidste? Det der, det var Coca-Cola. Af med bindene. Du fik... Fik du rigtigt? Og rigtigt. Og rigtigt. Og rigtigt. Du fik 3 rigtigt. Sindssygt. 3 point til Anne. Okay, vi starter med den her. Hvad laver du? Du hælder det ud over det hele, mand. Jamen, hvilken en er det? Pepsi. Ja, og det vidste du, fordi at den er kold. Det var så dårligt, det var derfor, jeg hældte det. Hældte det, hvad mener du? Det var derfor, jeg ikke lader dig røre. Jeg kunne smage det. Jeg kan sagtens smage Nej, det. Nej, det er fordi, den er pissekold, fordi den eneste har været ordentligt i køleskabet. Nej, jeg kunne også godt smage det. Ej, du er en snyder. Skat, jeg vidste ikke. Okay, jeg er klar til næste. Dr. Pepper. Coca-Cola. Max. Yes, så. Rigtigt, rigtigt. Forkert, rigtigt. Nej, forkert, tror jeg. Hvad? Byttet om på Pepsi, Max og Cola. Gjorde jeg? Ja. Du tager pisse på mig. Ja, du gør! Man kan sagtens smage. Ja, du havde ikke det kun... Nej, skat, nu skal jeg stoppe med den her, den er helt kold. Jeg ved det der, hvor du... Nej, nej, altså jeg kan smage Pepsi. Jeg drikker virkelig særlig meget Pepsi. Og Coca-Cola, den kan smage nemt, fordi den er så sukker. Altså den smager bare sukker, og den smager bare pis. Nej, den er virkelig god. Ej, den smager helvede til Dr. Pepper. Så status efter første runde, det er, at Adam har 3 point. Og jeg har... 4 point! Næste kategori er chips. Og det er nok lidt mere Annes spidskompetence, fordi jeg spiser virkelig ikke særlig meget chips, men hun elsker chips. Prøv lige at få det lidt til at lyde, som om jeg spiser 20 pusse chips end det. Det gør du ikke, men jeg spiser bare virkelig sjældent chips. Og vi har, til at starte med, så har vi paprika, så har vi salt and vinegar. Den tænker jeg, at den må man næsten kunne smage eddike. Så har vi sour cream and onion. Hader det. Hader også. Hader, så den kan man også kunne smage. Så har vi de originale. Skal vi give os i kast med det? På med bindene. Jeg tænker, at vi starter med den her. Den første chips, du får, er... Det er så den her. Det er sour cream and onion. Så tager vi den næste, som er denne her. Almindelig. Her kommer den næste. Salt and vinegar. Og den sidste. Hvad må det er? Paprika. Det er jo ikke sikkert. Det kan godt være, du gør det forkert. Det er almindelig. Ej.
Nej, det var paprika. Ja, det er for sent nu. Du kan jo ikke tage brillerne af og så sige, du har lige ændret det til almindelig for fanden. Nej, jeg har. Du sagde, ej, du er almindelig. Nej. Du tager brillerne af og så kigger du, jeg lige stiller den der og siger, ej, det er almindelig. Den er for det forkert. Nej. Det sidste du siger, inden du tager brillerne af, ej, det er almindelig. Det var ikke det, jeg mente. Ja, det er ligegyldigt. Nå, okay. På grund af Annes lille swipser, så lad os lige fortælle hendes point sammen. Hvor mange tror du selv, du har fået? Du har fået 3 rigtigt. Du har fået original rigtigt, salt og nøgne rigtigt, og salt og vinegar. Og så sagde hun faktisk også til at starte med paprika. Men hun ændrede så til originalet, ligesom hun tager brillerne. Det er ærligt. Så det vil sige, at du får 3 point. Er du klar til den første? Det er den første. Har du slikket på den? Dine fingre var våde. Du har lige slikket på den originale. Ja, altså jeg har slikket på den. Så er jeg nødt til at få en ny, hvis du har slikket alle smagen af. Original. Okay, du får han den her. Jeg kan simpelthen ikke smage, om det er sour cream onion eller salt and vinegar. Jeg siger sour cream onion. Det var hans endelige svar til den. Så får han den her. Paprika. Så får han den sidste, hvilket er den her. Det er sour cream onion. Det er sour cream onion. Så må du gerne tage bindet af. Du havde denne rigtigt. Denne rigtigt. Du havde denne forkert og den rigtigt. Okay, så 3. Den er den trigger. Nej, den her den trigger mig helt vildt. Hvorfor? Det ved jeg ikke, fordi den smagte, altså, den smagte surt. Ja, det gør eddike jo. Og jeg kunne ikke huske, hvordan det har smagt. Men da jeg fik den mund, var jeg slet ikke tvivl. Du har slået en brud. Nej, jeg har ikke slået en brud. Har du slået en brud? Nej. Jeg fik 3 rigtigt. Det vil sige, at status pt, den er, at jeg har 7 point, og Anne har 6 point. Så jeg lægger mig stadigvæk stabilt i spidsen. Og nu tænker jeg, at vi skal til... Chokoladebar. Chokoladebar. Skal jeg starte? Vi har en sneakers. Vi har en Yankee-bar, så har vi en Mars-bar og en Twix. Og jeg tror, at det, der bliver svære sig, det bliver 100% Mars og Yankee. Fordi at de har nærmest samme form. Det er bløde inde og sådan noget der. Men jeg ved, at Yankee, det synes jeg, det smager rigtig kvalmende. Så jeg håber, at jeg kan smage det. Selvfølgelig kan man smage forskel. Jeg elsker de her taste test videoer, fordi jeg får bare lov til at spise en masse usunde og lækker. Okay, den første lyd kommer her. Det var den her. Ja. Kommer den næste. Twix. Jeg synes jo, at det her det er, for, altså det er meget nemt. Det er jo meget svært med det der cola. Men jeg tror, at der er bare så stor forskel på alle tingene til, at man ikke ved, hvad det er. Så er det de to svære til sidst. Mars. Er du klar? Så er det den her. Nej. Rigtigt, rigtigt. Ja. Nej. Du bedøver på den. Nej. Jo, du gjorde. Jeg har Yankee i munden lige nu. Jeg kan smage det. Ja, og hvis jeg havde købt den, så havde du kørt med på den. Men det er også fordi, jeg er en rigtig chokoladegris, så jeg ved, at jeg kan smage forskel på sådan noget. Men Anne derimod, det er spændende på at se, om du kan. Tror du kan? Det ved jeg ikke, faktisk. Ja, må jeg prøve? Ja. Vi starter med den her motherfucker. Den her, så jeg kan se. Det er så dumt. Jeg skulle prøve noget andet derinde. Nej. Nej. Er du klar? Det er meget bare. Er du sikker på det? Ja. Eller hvad? Hvad bliver det med fucking videre? Det er meget bare. Den næste, det er den her motherfucker. Galt, det er meget store, vi flikker her. Det er en sneakers. Den næste ja, er okay. Denne her. Det er nu, jeg finder ud af, at det der er meget bare. Det er det. Næste stykke. Det er jeg ikke bare. Det er du sikker på? Ja, det er det. Så ved jeg fandme ikke. Den er mere fast. Ej, det er ikke bare. Det er ikke bare. Ja, det siger jeg. Så er vi klar til det sidste stykke. Chocolate. En Twix. Det er også den nemmeste. Okay, Amber, er du spændt? Hvad havde jeg rigtigt? Var det? Den har rigtigt. Du havde den her rigtigt. Og tror du, du havde de her to rigtigt? Det håber jeg. Tror du? Eller håber du, du havde den her rigtigt og rigtigt? Åh, ja, ja. Fuck, det er fandme svært, fordi det smager jo af det samme. Ja. Men kun konsistensen, altså sådan, den ene er fast, den anden er fast. Fast, den ene er fast. Det vil sige, at stillingen lige nu, det er 10 til Anne og 11 til undertegnet. Og nu skal vi videre til... Morgenmadprodukter. Altså, de er jo fucking nemme, dem her. Har du slået en brud? Nej. Det er du har. Jeg har ikke. Så tænker jeg lort. Det er dig selv, det er. Jeg har ikke slået nogen brud. Det næste er morgenmadsprodukter, og jeg tænker, Frosties nemt. De her to tror jeg også nemt, fordi der er forskel på størrelsen. Dem har jeg ikke engang en idé om, hvordan de smager. Okay, du starter. Ej, easy peasy. Altså, det er fucking nemt, det her. Jeg tænker, at vi starter med dem her. Det er de store chokopops. De store chokopops? Mm. Så tager vi dem her. Frosties. De der majskorn. Sidste. Ja, små chokobrød. Det er for nemt det her. Det er pisse nemt, det er det, jeg siger. Jeg tror det var meget svært. Jeg har faktisk Nikolaj, vi skal prøve at lave sådan noget, hvor det er fake Nutella, og så rigtig Nutella, og så sådan
så man skal kende forskel på dyre og statsprodukter. Ja. Hvis I synes, at vi skal lave sådan en, så skriv lige ned i kommentaren. Ja, fordi indtil videre, så er det her godt nok for nemt. For eksempel min tur. Altså 100%, det her indtil videre, det er sgu for nemt. Så næste gang, så tænker jeg, så laver vi sådan en, hvor vi skal teste dyre produkter og billige produkter. Så for eksempel en dyr Frosties, altså den her originale, og så en billig version, for at se, om man kan smage, hvad fanden er den originale, og hvad fanden er den rigtige. Så har man den her. Honningkringen, ja. Frosties. Ja, næste er denne her. Chokopops. Ja, status på pointene lige nu er, at jeg har 14, og Nikolaj har 15 point. Så indtil videre, så er det mig, der lægger mig i spidsen. Vi har en kategori tilbage. Nej, vi har kun en tilbage. Og det er jo den bedste, for Anne, hun elsker syltetøj. Jeg elsker det. Elsker syltetøj. Jeg er virkelig ikke kredsen. Altså, jeg er alt ædende. Altså, jeg er som vildeligt alt ædende. Der er ikke noget, jeg ikke kan lide næsten, udover syltetøj og sportsafslag. Og jeg elsker dem begge. Syltetøj i pandekar. Ej, det er så klamt. Altså, det er så ulækkert. Du forstår ikke. Jeg synes, det er så klamt, skat. Vi har honning. Peanut butter. Vi har Nutella. Og vi har... Vi har... Den berygtede syltetøj. Lad os... Ej, prøv lige at overveje, hvor klamt det er. Det er overhovedet klamt. Det der er så genialt, det her, det er en nazi, jeg sidder og æder rent. Hvad laver du? Jamen, det er fordi, jeg ved, at jeg kommer til at spytte det ud, så jeg er bare lige i gang med at... Du skal smage på det, du kan ikke bare ind i munden spytte det ud. Det kan jeg i hvert fald love dig for, jeg kan. Hun skaber sådan noget ud. Nej, men du er så skal... Det er fint, det der. Du skal bare ned i et stykke papir, du ved, at I laver en helt du. Er du klar, min kære? Og jeg tænker, at vi starter med... Fuck jeg, altså jeg begynder helt at svede, så ved du hvad det er. Jeg kan virkelig ikke lide syltetøj. Jeg tænker, vi starter... Eller jeg ved det faktisk ikke, for jeg har ikke smagt det i mange år. Starter med... Den kommer ind her. Lyveren kommer nu. Åbne munden. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke for mig selv til det. Det kan lige skal være peanut butter for fanden. Ja. Kom nu, er du klar? Ah, ind i munden. Det er honning. Ja. Det tror du simpelthen. Er det endelig bud? Ja. Okay. Men skat, man kan jo godt smage forskel på det. Der er jo ikke noget sjovt ved det her. Kom nu bare og kør den videre. Klar? Nej. Okay. Jeg ved, det er den eller den næste, fordi du vil ikke have den som sidste, fordi så ved jeg, det er den. Klar. Jamen, jeg kan ikke få mig selv til det. Du ved du det. Du ved ikke, om du kan lide det. Det er så mange år siden, du har smagt det. Det er klamt, det der. Jeg brækker mig og gik med det der. Stop, skat. Anne, stop. Føj, der blev jeg bare bekræftet i, at jeg skal aldrig nogensinde spise syltetøj. Det er ellers så fucking lækkert. Jeg kan godt spise syltetøj, hvis det er hindbærsnitter. Det er det eneste, jeg kan spise det i. Okay. Nå, men så er det overstået. Så? Ja. Jeg skulle lige se, om du bare skabte dig. Jeg ved ikke, hvor bor her, baby. Det kan du ikke være bekendt, skat. Nej, det gør det. Ja, giv mig en videre. Ej, jeg vil egentlig ikke lide det. Jeg synes, det smager forfærdeligt. Jeg skulle bare lige se, om det bare skabt. Klar. 3, 2, 1. Jeg gør det igen. Var roligt. Peanutbrød. Jeg gider ikke have så meget Nutella. Skal nej, jeg giver det. Så godt. Klar. Nutella. Okay. Rigtig. Og rigtig. Nu må vi se, om jeg kan finde ud af det. Nutella. Andes yndlingsspise. Syltetøj. Fuck, det er ulækkert. Det er peanutbrød. Okay, vi fik i hvert fald bekræftet en ting, at taste-teste med sådan nogle produkter, det er sgu for nemt. Vi skal over i noget, der er meget sværere, og noget, der er meget mere lige hinanden, ligesom Pepsi og Coca-Cola. Så, ja, fordi det var svært med colaerne, synes jeg, undtagen Dr. Pepper. Ja, fordi det... der sagde jeg egentlig bare sådan lige. Ja, det er præcis. Og Yankee og Mars, jeg tror også var svært, men den var faktisk heller ikke særlig svær. Vi tænker i hvert fald, at vi kører endnu en taste-test på et tidspunkt, men der skal vi skal prøve forskellige taste-test. Vi skal prøve, hvor vi tester dyre ting kontra, altså, eller hvad kan man sige, originale kontra kopivarer. For eksempel mælkesnitter og så de der fake mælkesnitter og ja. Coca-Cola og Harbo-Cola, ja. For eksempel, for at se, om man faktisk skal smage forskel, for jeg tror faktisk, der er ret mange af dem, der smager meget mere ens, end man lige regner med. Så helt sikkert. Men I skal lige have, I skal ikke snydes for en lille status. Fordi Anne har 18 point, og hvor mange har jeg? 19 point. Det vil sige, at Anne hun nu sætter sig herover, og så laver hun en dans. Og den poster hun på Instagram med det samme. Så det glæder mig til at se. Jeg skal synge Someone Like You med det. Ja, Someone Like You med det. Fuck, hvad jeg gør, du er så træt af det, Mike. Og du skal danse og synge. Tryk start. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you.
jeg simpelthen ikke. Jo, det gør du 100%. Nej, det gør jeg ikke. Skat, det gør jeg ikke. Læg op nu. Det kan jeg ikke lægge ud. Det kan jeg ikke. Du skal skrive... Ej, skat. Jo, du skal skrive, at jeg har længe overvejet at blive sanger. Eller et eller andet, du ved, så folk virkelig tænker. Hvad synes I? Ej, det kan jeg. Det er så pinligt, skat. Boom. Så er den over. Og ellers så, tusind tak fordi I så med i den her video. Ja, og jeg hader dig. Ja, det er godt. Hvis I godt kunne tænke jer nogle flere tastes og så videre, så giv lige videoen en like. Og ellers så husk at like og subscribe. Vi er pisse glade for, at der er så mange, der gider at følge med. Vi synes, det er super sjovt, når vi video til, og vi glæder os til at lave endnu flere. Er det rigtigt? Ja. Og skriv lige i kommentar, hvis I synes, vi skal lave det der med det originale og ikke originale produkter. Det tror vi, der er lidt sjovt der. Lige præcis. Det bliver i hvert fald lidt svært. Så tusind tak fordi I så med. Anne, stop så. Anne. Stop så. Jeg hader dig. Han elsker det. Slikker mig på kinden. Tak fordi I så med. Kan I have det godt?